Han er jo en sindssygt dygtig producer og sangskriver. Da jeg hørte, at Andrea skulle spille Whitney, var jeg med det samme. Okay, det er svært at finde nogen bedre end hende. Hun har et helt utroligt talent. Jeg synes jo, han er lidt legendarisk, fordi han har arbejdet med Whitney Houston og alle mulige kæmpe stjerner. Og fordi jeg ligesom har arbejdet med sangerinde i 20-30 år, så kan jeg ligesom høre meget tidligt, hvor langt de kan komme. Der var også sådan en speciel energi omkring ham. Altså, og der var jo stor forskel på at sidde i et studie med en producer i Danmark og så sidde her. Du er enten født med en gave, eller så skal du træne og træne og træne. Og der er ingen tvivl om, du kan træne til at blive rigtig, rigtig god. Men hvis du er født med en gave, og du så træner, så kan du nå. Whitney har ikke bare lavet 2-3 hits. Hun har jo lavet simpelthen så mange. Folk kommer til at få en rigtig fed oplevelse, og de kan jo synge med på de her sange. Hun bliver så fantastisk, fordi hun får trænet alle sine vokalkorder. Oven i købet skal synge alle Whitneys fraser. Jeg tror, jeg står med en pladekontrakt bagefter.